Velkommen til Coop. I denne film vil du få en kort gennemgang af, hvordan der ekspederes i afdelingen mejeri. God fornøjelse. Start med at køre dit magnetkort gennem stempeluret. Derefter tryk på kommet. Så har systemet registreret, at du er mødt ind på arbejde. Kig derefter på sedlen med ekspeditionsvogne. Find dit navn på sedlen. Ud for dit navn står hvilket nummer din ekspeditionsvogn har og hvor den er parkeret. Her på Brøndby Færskvarecenter bruger vi Pick by Voice, når vi ekspederer. Det vil sige, du skal bruge et headset og en radio. Du får tildelt et personligt headset, som du tager i skufferne. Radioen tager du fra opladerne. Husk at tage et, der er fuldt opladt. Herefter tager du din ekspeditionsvogn. Hver ekspeditionsvogn har et nummer, plus en fast parkeringsplads, som kan ses på vognen. Husk altid at tage den rigtige ekspeditionsvogn og parkere den på dens plads efter endt vagt. Når du kører på ekspeditionsvognen, skal dine fødder, ben og arme holdes inden for rammerne af det kørende materiel. Når du skal logge ind via dit headset, skal du først finde din profil. Følg derefter de instrukser, du bliver bedt om. Kodeord er dit personalenummer. Vælg 1 for pluk, og området er i mejeri 1501. Du bliver nu tildelt en ordre. Hent den angivne materialetype. Det kan enten være evepalle eller rullebur. Rullebuer hentes i emballagen. Tag altid 2 buer, så dine gafler er dækket. Evepallerne er i gade 15. Husk at se efter, om enten rullebuerne eller evepallen er defekte. Hvis de er defekte, stilles de til side. Sørg for, at du har filmrulle og plastiklåg på din ekspeditionsvogn, inden du påbegynder din ordre. Når du pakker, er det vigtigt, at du placerer de tunge varer nederst. Ikke pakker uden for hverken bur eller palle. Makshøjden for en palle er 180 cm. Du må ikke pakke over kanten på buret. Kør til første lokation. Talkman siger for eksempel, gå til 17.1. Sig tjekcifre til lokationen. Herefter siger Talkman det antal, du skal plukke, for eksempel 1. Herefter plukker du 1 og siger 1 klar. Derefter siger Talkman næste lokation. Hvis det er i samme gade, siger Talkman ikke gadenummer, men kun lokationsnummer. For eksempel gå til 3. Du kører videre til 17.3 og siger tjekcifre. Sådan fortsætter du din ekspedition. Hvis du er i tvivl eller ikke hørte, hvad Talkman sagde, kan du altid bede om en gentagelse ved at bruge kommandoen sig igen. Hvis du har problemer med dit headset eller er i tvivl om noget, spørg en kollega. De hjælper gerne. Alle gader er ensrettet. Man kører i højre side og overhaler i venstre. Man holder ved hejtænder og orienterer sig til begge sider, inden man fortsætter. Når man kører ind i en gade, kører man minimum frem til den hvide streg, inden man standser. Hvis der er et rødt mærke ved siden af lokationsnummeret, skal man plukke stykvis. Hvis der ikke er et rødt mærke, plukker man hele kasser. Gadenummerne står på grønne og røde skilte. Grønt skilt betyder indkørsel i gaden er tilladt. Rødt skilt betyder indkørsel i gaden forbudt.
Husk at vise hensyn til de andre, både når du plukker og når du kører. Nedstigning fra ekspeditionsvognen foretages, når vognen holder helt stille. Gør altid plads til trucken. Hold afstand på minimum 3 meter til den. Afstand til ekspeditionsvognen foran dig skal minimum være 1 meter. Hvis du er uheldig at tabe varer på gulvet, der går i stykker, skal disse varer smides i brikageburene for enden af gaderne. Hvis der ligger væske på gulvet efter uheldet, skal man kontakte fejemanden. Hvis du er i tvivl om, hvem der er fejemand denne dag, kan du spørge dine kolleger. Når du er færdig med din ordre, bliver du bedt om at sige printernummer. Du kører til den printer, du ønsker at bruge. Her siger du nummeret på printeren. Og klar. Du får en label med tjekcifre, som du siger. Du tager labelen og klister den på øverste venstre hjørne af ordren. Herefter kører du til den port, der står på labelen, og finder pladsen til din ordre. Du afleverer ordren under eller til højre for det rankeskilt, der passer sammen med din ordre. Siger klar og siger det kontrolcifre, der står på rankesedlen. Du er nu færdig med din ordre og klar til en ny ordre. God arbejdslyst.